Så er vi lige kørt ind i Canmore, og nu skal vi til Banff og Lake Louise. Så kører vi ind i Banff. Okay. Så grænder vi lige og kigger her i Banff by. Der har Tony Romas, men prøv lige at se, du kører op bagved Banff. Ja. Så går 2 turisttosser derovre. Nu er vi stadigvæk i Banff City. Vi er oppe i bjergene. Kører vi ind her Bow Valley. Ja, stop lige en gang. Skal lige... Her er floden her. Så er der bjergene her. Så er sgu bjerggeder her. Prøv lige at stoppe. Stop helt stille, Rikke. Jeg skal fandme ud. Jamen, jeg kan sgu da ikke vist. Luk mig ud. Ja. Så går de herude på vejen. De er fine. De er store. De er rigtig store. De er noget større end... Der er med røven i vejret. De siger, de er noget større end... Der fik du se et bjerggeder også. Ja. Hør, hvordan den siger. Ja. Jeg tror det var en fugl. Det tror jeg også. Det er næsten for tidligt at spise nu. Der bliver måske sådan en plads her igen et eller andet sted. Nej, hvor den siger sjov. Der skal vi ned og se Johnston Canyon. Så det er over. Det er flot her. Så er vi oppe ad bjerget der. Ja. Jeg prøver at filme, at klipperne de er blevet slæbet af vandet. Det er ikke sikkert, jeg kan. Det er flot. Har altså flot at gå. Kommer vi snart til vandfaldet? Kommer vi over til is og gå på. Så buller det. Så løber det herned. I floden. Ja, Små regnbuer af venstre derinde. det er inde i hulen her. Der er mor herinde. Mor er der med sin store røv. Jeg går væk. Hvordan er det op der? Og det var dig, Rikke. Bare skubber som alene, når jeg filmer. Det var det flot.
vi turen tilbage igen. Prøv at se, hvor høje træerne er her. Går vi tilbage til bilen, og så skal vi have frokost. Åh, hvor er den sød. Ja. Lille skid. Kom her. Så er vi ved Castle Mountains. Ja. Så spiser vi her. Med bjergudsigt. Sig hej. Det er dejligt. Ja. Jeg synes fandme ikke, det er dejligt. Der er langt man er ømben af at gå af de to. Det er bare for, du er gammel. De er temmelig lange togene herovre. Her har vi så siddet og spist frokost. Så bliver udsigten ikke ret meget bedre. Det er den ene side. Med bjerge og flod. Går vejen herop. Og det er så den anden side. Så det har været en okay udsigt. Hvad er du på en? Jeg er ret sikker på, at vi er ved Murrens Curve, som ligger her. Ja, du skal sgu da holde stille. Nå, ja, lige om lidt. Så kører vi ind i Lake Louise her. Nej. Så er vi ved Lake Louise. Giver vi derop. Skal vi op med gondolen. Kigge. Så er vi med gondol og skal op til toppen. Det er kun Torben og mig. Jeg filmer dig. Gå der lige væk. Det er en fantastisk udsigt. Okay. Der er en mærkelig art af bjørn heroppe. Jeg vil se alle bjergene på skibet her. Det må jeg nok ikke se. Ned gondolen der. Så er der panorama her hele vejen rundt. Solen skinner. Dernede er søen. You get cold feet, don't you? They're actually quite warm right now. Yeah, it is. It's nice out. Yeah, Der er søen. it's still Der er frozen, is so på. we're doing all right. We had snow in Yellowstone a few days ago. Oh, really? Yeah. Og så fortsætter panoramaet ellers herudaf her. Really? No, we're actually from Edmonton, so it's kind of central Alberta here, and Yeah. it's been beautiful up here for the last couple of weeks. Det er flot. Okay. Så har vi lige et view mere her. Der har vi søen hernede. Så har vi Lake Louise her. Det er sgu kun snebane. Kører vi ind. Det havde de også lovet i går og i dag, at det havde været flot vejr. Ja. Så sig lige skål. Tillykke med eksamen. Ja, det er herude i naturen, så har vi udsigt her. Og ikke de her lille bajer. Ja, det er en lille en. Det er udsigten. Det er jo ikke klage over. Nu er vi tykke og mætte og tilfreds. Hold hør hen. Hvem er tyk? Jeg glemte at filme ude på restauranten. Vi bor herinde.
Og til maven. Hold dog kæft. Ej, hvor er han fin. Han passer lige på sit harem. Det er den der lån, den er. Står han der og tror. Se det her, du. Hallo, det er mig, der bestemmer, siger han. Tom, flyt lige kortet fra vinduet. Så er vi ved Natural Bridge i Yoho Nationalpark. Der har vandet lavet sin egen lille bro. Kicking Horse River Valley. Nu er vandet her. Så er det ned der. Bridge her. Jeg kan se, den fiser igennem hullet derovre. Kommer der vand ud der. Så er vi oppe på broen. Og så er floden der. Ja. Det har engang været vandfald. Nu er det en bro. Så er vi med Emerald Lake i Yoho Nationalpark. Den er ikke specielt tøet, men har smukt alligevel. Kommer søen her. Nej, så kønt alligevel, selvom søen den er frosset til i is. Prøv at se der. Hvordan de fiser frem og tilbage. Der er masser piper, piper, piper. Det er sgu da ikke. Bæsende små, korte tog, de har herovre i Canada. Så kan man så faktisk overhovedet ikke engang se enden derude, selvom det er langt væk. Hvad hedder? Crawford Glacier, det er det, og så Ja, jeg filmer søen nu, ja, så må det er det Crawford Lake. Kan næsten se farven. Så er glacieren heroppe et sted. Der er glacieren. Torben sagde noget fjol før. Det er Bow Lake, vi ser her. Det sagde du da. Du skal ikke kaste med sne, når jeg filmer. Nu sneer det. Den er fin. Piper. Kan jeg godt køre? Piper, pip. Pip, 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 pip. Piper, piper, pip. Nej! Nej! Her! Ej! Ej, for satan. Stop for helvede! Det gør jeg sgu da også. Jeg kan ikke se den! Stop dog for fanden! Ja. Kommer han? Tøffende. Derinde. Her. Nu bakker jeg lidt længere.
Det er Pilot Pond. Var det ikke det, den hed? Jeg tror, den hed Pilot Pond. Den er fin. Den der, den er rigtig fanget. De er ikke en skid bange. Det var jeg frygtelig. Han står ikke. Den pusser sig. Det spiser de jo. Jeg har boet indianere her. Ude. Boderne. Bjergene. Det er pis regnvejr. Ja, øv. I North Saskatchewan River. Ja. Det er Weeping Wall. Vi skal derop og kigge. Viser vandet ned her. Her er vi ved Athabasca Glacier. Vi er tisser regnvejr. Men vi skal herop. De bitte små træer over 1.500 år gamle. Det er over 300. So is really one of the more popular mountaineering places here in dollars. Amazing, let me drive this thing. And if you're to talk to Foremost, get a new one today. It's going to cost you about 1.3 million. So we're going to drive through this little meltwater stream here. We call the Brewster Tire Wash. Yeah, so we go through this purposely rerouted meltwater stream here to knock the debris off our tires. We don't want to drag any mud and dirt up here because it will attract a lot of thermal energy from the sun, causing the glacier to ablate unnecessarily. This is also where we make all of our first-year drivers bathe in the morning. Det er vandet løber That's why it looks a little dirty here today. They tell me it wakes them up better than the coffee they serve us at camp, though. Size of those mountains. This first formation you see here immediately to the left, this is called an Alpine Valley Glacier because of the flat level it sits at. But locals will refer to that glacier as the AA or AA glacier because on each side we have Mount Athabasca, and then on the right-hand side there, with that beautiful surface. Det er vognen, vi har kørt op med. Det er en stor en. Glacieren derovre. Det var altså boller for en. Nej, det er små boller. Så ligger der også en stor en der. Den er helt blå. Det er en kæmpe en, mand. Stor en. Se vandet og isen, hvor blåt det er. Glacieren ligger deroppe, men man kan ikke se en hudende fis, mand. Men den er der. Så står vi på Athabasca Glacieren. Jeg er ovenpå den. 250 meter is. Ja. 250 meter. Det er vi ved Tangle Creek. Stor vandfald her. Det er Tangle Creek. Kom herover, mor. Herovre kan du få det hele isen og noget derinde. Det er Sumraptor Falls. Masse vand.
Tos. Jeg kan ikke helt se Tom. Så vi. Den der pyramide, som vi siger, den er 3 Så er vi kommet til The Crossing Hotel. Så skal vi måske, det ved vi ikke rigtigt endnu, bo heroppe et sted. Det er piberne. Nej, hvor pipper de fint. Prøv at klappe, så de flyver, Tom. Det er en kolibri. Nej, hvor var den sød. Det er kolibrier. Der. Skal se, nu flyver den. Den er så fin. Godmorgen. Bjerge. Der er bjergged. Der er også en bjergged. Vi filmer lige gletsjeren igen i dag, fordi nu har jeg sgu mere klar. Ja, prøv at se solen op på siden der. Kald det en glæs. Det er ikke en lille isklump, det er en snebold, der er presset sig lagt op. Så prøv at se, hvordan Så ligger gederne herovre. der kommer en parkbetjent. Kan vi have en blive? Det ligger de og sover. Ej, hvor er de fine. Du skal over her, de andre fra snuden af, Torben. Så ligger de der. Så brænder de altså lige ud på gaden. Der ligger også nogle her. Og de er fine. Se ham, der ligger der, Torben. Hvor er du fin, lille ven. Så den til højre, hvad er det for en? Jeg tror, det er en stor falk, eller også en ørn af en slags, men den anden dernede, det er den hvidhovede nationalfugl, Rikke. Der er en der. Og Så zoomer vi ud. over til venstre. Og så går vi lige derhen, så sidder der sgu en mere der. Det er nationalfuglen, den hvidhovede ørn. Jeg tror desværre, så bare den her sidder med ryggen til, det gør den også. Men det er gugger, nej. Hvor er den flot. Prøv nu at se. Ikke ind foran kameraet, Torben. Torben. Ej, Nej. Hvor er det fantastisk. Det simpelthen. er en sortbjørn. Hvor er den sød. I må ikke stå der, mand. Vil blive hovedet op, lille ven. Eller? Lille, den er sgu stor, ikke? Den er travlt med at æde. Skal hen og have ham fra siden af, skal vi ikke? Nej, hvor er nu. han sød. Mor, du skal sidde stille. Filmer du, Rikke? Ja. Jeg er nødt til at trække vejret.
Kom nu ind i bilen, I to. Jeg skal også have et billede, Rikke. Ikke kønt, Connie. Hvor er han fin. Nå, nu er det jo Torben på hende. Ja, han er fin, Rikke. Han er smuk. Er han ikke smuk, Connie? Hvor heldig kan vi være. For helvede. Er han ikke smuk? For helvede, hvor er han smuk. Se, Torben, nu er han helt ude på Nu kanten. kommer han ned ad kanten. Så. Ja. Men hvor er han fin. Torben CD'er. Jamen, mor, hun har også. Der er mere zoom på mors kamera, for helvede. De er sgu bedre, Connie, dine. Hvor er han fin, altså. Kig Det her, er da Bamse. fantastisk. Jeg har fået de gode øjne med i dag, mor. Ja, det skal jeg love for, Tom. Pisse heldig, dreng. Hold kæft, hvor er det godt. Nej, hvor er han sød. Det er helt Man har utroligt. lyst til at kramme ham. Men Rikke, prøv at se, han har ikke puklen, ligesom Grizzly Nej, lige det der er på... Prøv at se, hvor flot pelsen er. Så er vi altså gasker forår her. Det er vist det ved jeg ikke. Vi kan også se det fra den anden side. Så er vi her. Det er altså gasker forår. Prøv at se klipperne. Prøv at se vandet fise rundt dernede i Pothov. Hvor er vandet her? Jeg kan se vandfaldet lidt længere væk. Det spiser den! Vi tager hele rundt. Prøv at se, hvordan den vender den, Rikke. Nu har jeg knap 50 billeder af den. Så poolen spiser ting. Kig for helvede. Er de fine? Så er vi i Jasper by. Vi er inde at spise frokost. Det er Jasper by her. Bjergene ligger derude i baggrunden. Kan man se. Så er vi ved Hanging Valley her. Prøv at se, Katie, hvor lyseblå den er dernede. Jeg kigger ud over. Dernede. Ja, ja. Hvad fanden, der er jo hul i bjerget? Det bliver ikke det bedste lys her. Der er 2 søer. Der er 2 søer. Ja, der er også en. Også en ude bagved der. Ja. Se, de stikker! Se! Satan, hvor store de var. Ja, før bliver stukket af den lyder. Ja. De er fine. Og Rikke bliver snart et af en brun bjørn, fordi hun er så fræk. Der er en lille bjerg her. Lige om lidt kommer vi til Medicine Lake. Ligger hernede. Det er Medicine Lake. Den er lidt fesen lige nu. Vandet falder 16 meter hvert år. Så stiger det vel også 16 meter på nogle tidspunkter. Det er den tør. 20 meter falder den. Eller hvad? Ja. Det er jo derfor, indianerne troede, den var heldig. Det er for, den er helt tom nu. Og så bliver den kaldt Medicine Lake derfor. Hvis du drikker af vandet, så hæver du 2 meter. Så går de ned til Medicine Lake, som indianerne troede var en helbredende sø, fordi den falder op til 20 meter fra sit højdepunkt via nogle kanaler ind ud
ind og ind i en flod. Der er der lige geder her ved Medicine Lake. De ligger og hygger sig i solen. Hvor er de fine. Torben, Så er det gå lidt derhen, Merlin så kan jeg få Lake. dig med. Der er her. Så skal vi lige have Den den er der to lidt med. frossen. Ligesom de andre søer. Ja. Jeg venter lige til de er væk, Torben. Torben han siger, at han har skilt, der fortæller, hvad det er for nogle fisk, der er i søen, men de er sgu da lidt svære at se nu. Det er helt frossen. Det er stadigvæk Merlin Lake her. Det er stadigvæk frossen. Det er bådhuset. Det kan man ikke sejle noget nu. Ja, ja. 28 km lang og ikke er 96 meter dyb. 28. Hvor meget dyb? 96 meter. Ja. Det er da også noget. Ja, den flyver sgu da ikke de første par Jo, der gik der ikke andet end et par minutter sidst, den havde fodret. Den deroppe, den fodrer sgu ikke. Det var magen, der lå i redden. Så den lander på ryggen, ikke? Du kan da høre dem. Ja, det var sgu da blinket, hvis I ikke kunne høre. Nej, det kigger da. Jeg synes også, at lugter af lort. Det er... Ja. Ser også 3 sådan, jeg vil have noget mad. Eller 4. Kan vi ned og se vandfald, tror vi. Det er Canyon. Merlin Canyon. Solen skinner. Ja, det er dejligt vejr. Så skal I bare se slugt her. Og langt ned. Det er da fantastisk. Der er en anden side her af slugten. Hvad? Der er 51 meter ned. 51 meter. Det er højt. Det er højt ned. Så står vi deroppe lige før. Der står hul i jorden. Ja, der kan du se broen deroppe. Ja, for helvede. Men herhenne. Ja, kæft den her. Jeg husker ikke på kontinentet, der Ja, ja. Så hernede ved slugten går lille dyr. Hvor er den sød. Se, mor. Ja. Hvis du får ikke, du ryger på røven, David. Så sidder der 3 feriefede danskere, de er bare vifter på myg. Og de siger, det passer ikke. De stikker sig. De stikker sig. Nu er der myg på linsen også. Det må jo så være Merlin River, der løber ned i kløften her, tror jeg. Kæft, hvor er myg, mand. Ja, det er også det. Prøv at se det der, de stryger den derovre. Ned, og så hoppe ud på den, det skal nok til at stille. Ja, det er fint. Prøv at se det hul dernede, Tom. Så se det derovre, mand. Ja, ja. Det er en naturlig boblebad herude. Det skal jeg sige. Det er spærebad, du. Men hvordan fanden kan lave de... Så var der så lige en bamse lille mere her. Nu skal han skide. Kan du få et billede af ham, han skidt, Torben? Det skulle han! Torben, for helvede, gå nu væk!
Det er et skidt. Jeg tager et billede af en sort, jeg godt skider. Det gjorde den sgu da. Vent lige lidt. Den. Kan du ikke lige sætte det nøgen i, så jeg kan få vinduet ned? Det får han ind i skoven. Nu kan du godt tage Torben. Stå helt stille. Er der ved pizzier der? Det er fint. Der er mit, du har taget. Så var der sgu lige en bamse der mere. Det er en grizzly. Det siger de. Jeg synes altså, den har spidse ører. Det ligger isen deroppe. Jeg kan rigtig se det der. Ja. Jamen også, det er jo derfor, den hedder Icefield Parkway, fordi det er jo hele tiden. Ja, den er flot. Ja, det er kraftedeme flot. Det er det. Jo. Se, så kan man se det er derfor, det hedder Icefield Parkway. Der ligger is hele vejen på toppen der. Og så derhenne, lige om lidt i hullet, ligger gletsjeren. Jeg vil lige komme hjem for dagens tur. Så er udsigten her fra balkongen på hotellet. Klokken er 7. Og så skal vi herned og spise. Og nu skal jeg også kigge på kolibri. Der er den. Lille fis. Du finder ikke nogen, der vil spise. Jo. Nej, det er du ikke. Vi spiser bøf. Ja, ja. Far han sviner. Nej, det gør det ikke. Jeg har sgu ikke svinet endnu. Nej, nu. Nu er jeg skide sur. Landet i Vancouver. Så skal vi bo herinde på Ramada. Skal jeg derop og gå? Det er 2-tompæle her. Og så er der sådan nogle høje træer herinde. De går helt op i himlen. Skal herud og gå over på den anden side af 76 meter ned. Går vi herud? Det gynger lidt. Nu er mor også herude. Mor synes, den gynger. Jamen, det er da ikke os, der gør sådan. Se her, højt ned. Står heroppe på broen. Yes. Og så står vi ude på den her skide bro, mand, hvor de har lukket den gamle ud på, og moren også. Og der er 96 meter ned, og jeg er ved at skide bukserne af skræk. Ikke? Og jeg tror, det er en svensk dame, der står lige ved siden af. Hun står også og gynger med. Det er så nogle ordentlige nogen. Så lige om lidt, så går vi herop på broen. Så selvom vi er højt op her, se langt derned. Så er der altså lige så langt op.
i himlen her. Det er kæmpe. Kæmpe træ. Sådan. Der Torben, han går derhen. Der er kønt her. Det er sådan en lille regnskov inde i skoven. Så skal vi op på den anden side igen. Gå nedad. Ja, det går nedad. Går vi her. Der står mor og far helt derovre på den anden side. Det er nok lidt svært at stille skarp, for den gynger sgu lidt, mand. Ja, så kommer Rikke tilbage fra en tur over, hvor træerne de kan blive helt op til, var det 1700 år gamle, og det højeste træ, de har målt i den skov her, var 126 meter. Prøv at se, hvor hun vrikker med røv, det gør broen også. Nu kommer hun snart retur, ikke? Prøv at se den der lille femserøv der. Okay. Så er vi gået derovre. Hvor meget var den var over jorden? Så lige om lidt. 76 meter. Så vil vi gå hernede. Vi er på cliffwalk her. Går vi herude, eller jeg gør. De andre vil ikke med. Sådan en skywalk. Jeg kan se broen herovre. Der er udsigten ned. Dalen. Så er vi over om lidt. Går man her på klippevæggen med udsigt til træerne og til floden og et lille vandfald, som er dernede. Så er vi i Stanley Park. Ligger centrum af byen der. Og så kommer parken herinde. Vi vil ind og kigge. Så er bjergene derude i baggrunden. Vi er inde i parken. Der er mange lort pas på. Så herovre kan vi over se totempælene. De kommer der. Kan vi kigge totempælene her? Er du helt stille, så kan du ikke se det, Emil, jo. Jo. Indianerne har boet inde i parken på et tidspunkt. Går vi inde i parken. Det er fint vejr. Jeg kan se bjergene herude. Kommer vi til deres udgave, den lille havfugl snart, Rikke. Nå. Som vores. Så er de også skidt på den. Men derude. Tager du, Tommy? Ja. Dyk dig lige lidt, Rikke. Ja, ja. Det er de gamle sakket bagud i parken her. Ja, det har du faktisk ret i. Det er deres, Det er deres dem til Hersens, nationaltræ. det er deres Yes, det er ligesom et egeblad jo. nationaltræ. Vi ser, om jeg kan zoome ind på et blad. Det er sgu nok ikke så nemt. De sidder lidt højt op. Jeg er kønt i parken her. Det er Stanley Park, vi er i dag. Går vi tur. Hvor er du fin. Se, den er sort. Nå. Vi har fundet et lille træ i parken.
Det er ordentligt et. Hvad fanden? Sindssygt nogle torn, mand. Få noget lort. Der er ham Stanley der, som lægger navn til parken. Jeg stiller på hver sin side. Jeg kan ikke læse det. Nej, så kigger jeg. Så er vi lige et view over parken her. Nej! Nu ødelagde han billedet. Det blev helt tågende. De var en lille prut. Jeg kan ikke se en skid. Og så lugter jeg af lort også. Det er en meget fin film, jeg laver her, altså. Hvor? Nej, hvor er den skæg? Hvad bruger den det til? Redder. Den har reddet det, ikke? Kæft, mand. Connie, Hvor du lækker. den har bisser. Ej, det er sgu da helt, det er da helt unikt. Hvor er den sød. Connie. Prøv lige at vinke over. Altså, I står lige ved siden af hinanden. Tæt på hinanden. Tæt på hinanden. Også Rikke. Nu var den der ved at falde ned. Kan I have øller? Der står også, kom ind øl. Ja. Så får vi smagøller, så skal man sige skål. Skål. Det er ligesom sådan nogle torvhaller inde i København her. Ja. Så sejler vi fra Vancouver, som ligger herovre. Så kommer vi til øen. Giv ud til bjørne. Så skal vi ud og sejle. Igen skal vi på bjørnetur. Ja, mor sætter håret. Så er der en bamsefar, eller bamsemor. Han siger, at børnene sidder heroppe. Nu er ude at finde mad i et sidste regnvejr. Yeah, so you see the fallen log, and then left of it you have a tree that is quite full, and then you have a bare piece on top, and there's something black hiding. Nå. Og spiser den krabberne og muslingerne. So if those are the cubs that have been born this year, they're probably 5 months old only. Kan du fylde den?
Ja, jeg får lige filmet den spise det. Jeg ved, kan så ikke se, om det er en krabbe eller en musling. Der var en mere. If you're interested. Kraven vil have rester. You see the that's more in the head. Very cute. Hvor er du fin. So the cool thing is, the mother, she's been pregnant for 9 months, and then she woke up one day in early spring and she had babies. She had cubs. So those cubs, they are born, they weigh 400 grams, they have no hair, and they're like as big as our fist. So very cute animals. So right now they're still a little bit scared, to go out into the wide world. At some point right now they're still getting nursed by the mother. Så var der gevinst igen. At some point they will come off the tree and emulate what the mother is doing. So Torben, jeg kan se, den spiser. Det var godt, Rikke. Så var der lige sørme en bjørnebamse lidt mere der. Som også går og vender sten, Rikke. Ja, de er sultne. Få besked på at holde sig væk. der er meget måske, maybe, eller kan man ikke kun gætte, eller køn. Ja. Men det med 10 meter, det skal man have til, fordi så bliver man nødt til at kigge, og så bagefter skal man hjælpe. Ellers de lærer meget hurtigt. Ja, men de kørte også op i, så kørte de hele tiden de der, og sagde, at vi skulle holde os inde. Ja. Så. Nu smasker den. Ja. Jeg filmer den, mens den smasker. Se nu der, for pokker, der filser de lige røven af hende, mand. Du skal tige stille. Ja. For søren da også. Se nu de to små fiser. Hvor er de søde, mand. Nu gemmer de sig bag mor. Mor, gå lige væk. Det er noget for det. Nej, jeg kan lige ud af. Nå. Så er vi på vej ind i havnen. Efter vores sejltur, hvor vi havde set bjørne. Kig lige herovre. Det er glad ser man ud, når man har set bjørne. Så sidder vi her på kaffe. Okay. På terrassen. Med udsigt ud over vandet. Og så, vi er meget sociale, fordi vi sidder på hver vores side af Stagitte. Far han står der, mor kan man ikke se. Den er da hvidhovedet. Hvad? Mave? Jeg tror sgu, det er en ørn. Det ligner en ørn. Hvad var han sagde, Tom? Hvor tæt var det, de var ørnekamp? Der var der lige en lille bamse lidt mere. Har vi eddermame tæt på, Daddy? Ja. Jeg kan ikke komme til. Det er forbandet vindue, det. Noget pis. Hvor skulle der selv være en bamse? Hjælp i. Fuldstændig, mor. Den spiser. Kan vi lige en lille hold på vejen fra Tofino til Victoria.
på store træer ude i skoven. Der er store træer herinde. Det er nogle store træer, som der er herinde. Store tos. Ja. Så står vi herinde i regnskoven. Det er store træer. Det er store træer. Ja, kæmpe kvejt. Det er der ikke andet for ved. Grå uld eller sådan noget lignende. Træerne, de er pakket helt ind her. Det er sådan noget sjovt noget. Nogle mosagtige af en eller anden slags. Så har jeg sådan en lille bæk eller flod, eller hvad det er herinde i skoven. Inde i Troldeskoven. Ja, du kan garanteret drikke af det. Det kan du sige. Her er hyggeligt herinde. Er det derovre, eller? Mor siger, at det er ligesom at så gå ind i en troldskov. Men det er rigtigt, mor. Prøv at se, hvordan det hænger. Det lille bit af træ der. Så er Rikke lige gået ind i et lille bitte sædertræ, eller også er det en beskidt æren. Det kan ikke til at vide. Det er kraftigt med et ordentligt hul, der er i det, mand. Det er helt hulen. Nej, nu er stående derinde i fjols. Hvad fanden bilder du af? Så skal vi ind i The Butchered Gardens. Hvor du dæmper her for alle pengene. Det er en fin have, vi er nede i. Her er også piber. Se oven på skraldespandene, mor. Ja, der er blomster. Simpelthen så flot. Så selfie. Der skal også have været en utrolig Billeder her for fanden. Nej, hvor er det flot. Det er fint springvand. Det er fint, Rikke. Ja. Man rigtig se grønært og springvand. Nu kan man se, hvordan buerne bliver lavet i Butchered Garden. Skulle der ikke den ryggen til? Ja, det gør hun. Hun er fjols. Læn dig derom for helvede. Ja. Op og snit den på tværs. Ja. Jamen, de er nødt til at have noget. De har nok en lille, hvad hedder det? En lille lifttop. Ja. Kan de ikke, for det er lidt efter formerne er stille. Jamen, Connie, de har en lille lift, så kører de op og kører den ind. Det var forsigtigt. Det er jo nogen, Ja, forsigtig, mor. Mor vil gerne være manden, der går hernede og arbejder. Ja. Jamen, jeg har... Ja. Hvor er de søde. De er kraftedeme fine, altså. Det er en farve, vi ikke har set før. Ja. Se nu, basken med vingerne, du. De Man skal lige grå, gøre, dem der. man skal lige gøre klar og se, Der om er den sådan kan... en brungrå. Var den kronbror? Ja, Biberen. nej, den er brun. Jamen, i Der dag er der der er det jo lille vandfald. Det er den forretning. kæmpe millionforretning. Hernede Det er jo noget, man... Hvad er for at komme ind her? Jamen, står det der kan små mosdyr. $120.
viser også den der store gran derovre. Inde midt i det bed der, hvordan den matcher det, ikke? Når man kommer herop og står og kigger. Connie? Connie? Nu kan jeg ikke huske, hvor mange millioner granråd var så. 76. 76. Så er vi inde i den japanske have. Øjeblik. Så igen bygget som bonsai. Det er næsten ikke det, der fejler op. Bare svine igen på bukserne. Se. Der er det Craigdarroch Castle. Kan jeg se. Det er fint slot. Har sådan lidt pusseløjerlig gammel lugt herinde. Jeg kan ikke så godt se glasmusikvinduet. Jo, det kunne man faktisk godt. Så er der en gammel mosaik her. Han er lidt ubarberet. Der er de fine mosaikker. Der er lige et lille snookerbord her. Så har vi også tårnværelset. Det er Victoria-byen, der ligger derude. Det er nok det daglige spiserum. Så er der de der fine glasmosaikker her. Det er morgenmad og frokost. Der er også brød og æbler. Det er pandekager. Eller tror du, det er spejlæg, er det ikke den? Jeg er nede ved havnen og kigge. Så er der sådan en kæmpe søstjerne hernede. Der kan man lige se hernede af den. Øj, det var lidt tæt på. Der. Stor en. Det er sådan en lille havnetaxa. Så nu bakker han ham derovre. Ja, han er ved at lægge vendetorpen for at kunne komme ud af havnen.
Far han sviner, han spiser. Hvad fanden? Jeg skal drikke sodavand. Vi får bøf med hummer. Se her. Bøf med hummer. Humme, numme, num. Lobster tail. Så er vi på vej ind i havnen ved noget, der hedder Chauvassen. Så er vi sejlet fra Vancouver Island. Så er vi ind over den kanadiske amerikanske grænse. Så skal vi til Seattle. Vi holder i kø. Så skal vi ind og se flyvemaskiner. Man må ikke have kamera med. Så det her, det er sådan cirka, hvad vi får. Der holder en Dreamliner. Ja, det holder sgu. Herude må jeg sgu da godt. Hold da kæft, men hvad sker i sommeren? Vi er inde og se Seattle. Jeg kan ikke få det der. Og Space Needle. Det er der. Så skal vi se Space Needle. Vi ser du. All of that held on the big park right beneath us here, now the Seattle Center grounds. Right now we are looking out here towards the west as we... Så er vi oppe i Space Needle. Så er Skyline. Så er byen herude, havnen. Mor og far, de sidder og venter hernede under. Det er den anden side. Torben siger, at vi bor derude et eller andet sted. Nu står vi her. Så sidder mor og far. Der. Og venter. Så hernede et eller andet sted, så skal vi ned på Pikes Place lige om lidt ved havnen. Så er vi på Pikes Place Public Market. Vi er inde og kigge. Vink og sige farvel og tak for en god ferie. Farvel og tak for en rigtig god ferie. Var der lidt tilbage alligevel? Nu er vi på vej hjem. Sidder i lufthavnen og venter.